Hvis du trådte ind i en tåge og gik lige igennem den, ville du mærke kulden, før du så den. En verden, hvor alt lugter af vådt hø, jern og aske. Himlen er oftere grå end ej. Der er ingen ure, der tikker, kun klokker, der ringer, og de fortæller ikke tiden. De dikterer den. Du er i middelalderens Europa, og alt det, du troede, du vidste, hjælper dig ikke her. Du er ikke ridder. Du er ikke konge. Du er ikke munk eller præst. Du er dig, og det bliver et problem. I denne verden findes dit efternavn ikke. Dit pas betyder intet. Og medmindre du ved, hvordan man knæler, bukker, lyver, sværger troskab og ser den anden vej, holder du ikke en uge. Men hvis du lytter godt efter, hvis du ser dig for og lærer og ved, hvilke regler du kan bøje og hvilke synder du aldrig må begå, kan det være, du klarer den. For det her er ikke bare et sted i tiden. Det er en sindstilstand. Det var en verden, hvor krig og fromhed gik hånd i hånd. Hvor en fattig mand bad om himlen, mens han blødte på en mark for en adelsmand, han aldrig ville møde. Og hvor en kvinde, stærk og klog, kunne blive kaldt heks blot for at være nysgerrig. I denne guide til tidsrejsende tager vi dig gennem middelalderens Europa, ikke med en historikers blik, men med en overlevers instinkt. Hvordan får du noget at spise? Hvordan sover du? Hvem stoler du på? Hvad tager du på? Hvad siger du? Hvad gør du, hvis du vil blive i live? Velkommen til middelalderen. Pas på, hvor du går. Abonner på vores kanal, hvis du kan lide vores indhold. Hver video kræver et enormt arbejde at lave. Vi er taknemmelige for al støtte. Tak. I det øjeblik, du ankommer, føles luften anderledes. Der er røg i den. Ikke den rene, klare røg fra et moderne bål, men den tunge, olierede dis af vådt træ og dyrefedt. Du er i en landsby, hvis man kan kalde det. En klynge hytter, halvrådende hegn og mudrede stier, der snor sig gennem bunker af affald. Lugten er ikke en bagatel. Det er det første, du lægger mærke til, og den går ikke væk. Dit tøj er forkert. Dit ansigt er rent. Du bærer ikke et redskab, et våben eller et religiøst symbol. Allerede der ser du mistænkelig ud. Folk her stoler ikke på fremmede, og de lægger ikke skjul på det. De stiger. Et barn kan finde på at pege. En ældre mand vil hviske bag sit skæg. Du taler ikke deres dialekt. Du taler måske endda slet ikke deres sprog. Latin er for kirken. Fransk er for de adelige. Engelsk, tysk, italiensk. De ligner knap nok det, du kender i dag. Din første fjende her er tavsheden, for den betyder, at du ikke kan spørge, ikke kan svare, ikke kan forklare. Ingen vil spørge, om du har det godt. Det her er ikke en tid, hvor man hjælper vildfarne, rejsende. De hjælper familien, de hjælper slægten, de hjælper dem, der knæler for det samme kors på samme måde. En fremmed kan være en bandit, en kætter, en spion, eller værre, en udenforstående uden herre. Og det betyder ingen beskyttelse. Er det dag, bliver du dømt på dit tøj og skidtet under dine negle. Problemet er, at du ikke har nogen af delene. For dem er du hverken bonde eller adelig. Du har intet fag, intet land, ingen herre. Det er ikke frihed. Det er en dødsdom. Frihed er i denne tid et ord, der kun betyder noget i poesi og bøn. For at overleve skal du have en rolle. Folk skal vide, hvad du gør, hvem du hører til hos, hvem der vil hævne dig, hvis nogen stak en kniv i ryggen på dig. Lad os sige, at du finder vej til den lokale kirke. Det er ikke den store katedral, du forestiller dig. Det er en lav, tung stenbygning,
Altid en smule koldere indeni end udenfor. Men det er din bedste chance. Præsten kan måske ikke lide dig. Han tror måske ikke på et ord, du siger. Men hvis du bøjer hovedet og slår korsets tegn med overbevisning, kan han måske sige et par ord for dig. Ly. Kun hvis du er heldig. Mad. Kun hvis der er brød i overskud. Det er bedst at begynde at lade som om du er noget. En daglejer på udkig efter arbejde. En pilgrim på rejse. En synder, der søger bod. Jo fattigere du påstår at være, desto bedre. Ingen vil have en rig mand her, medmindre han har vagter. At påberåbe sig rigdom uden beskyttelse er at bede om en klinge i natten. Antag, at du har skaffet dig en dag eller 2. Hvad så? Du skal spise, du skal sove, og du skal lade være med at skille dig ud. En bondes måltid er mørkt, groft brød, ofte med mere halm end korn. Hvis du er heldig, en suppe kogt på bønner eller kål. Kød er sjældent. Ikke fordi det er helligt, men fordi det er dyrt. Høns lægger æg. Køer giver mælk. At slagte dem er spild, medmindre de er for gamle eller for syge til at stå. Vand er farligt. Floden fører skidtet med sig oppefra. Øl eller svag øl er sikrere. Ja, selv for børn. Især for børn. Det bliver kogt under brygningen. Det er den reneste væske, de kender. Din første nat bliver hård. Kroer tager ikke imod dig som i en fantasy-roman. De fleste landsbyer har ikke engang en. Og hvis du finder en, skal du have en mønt. Ikke sedler, ikke løfter, men sølv. Ægte vægt. Hvis ikke, bliver det høloftet eller jorden. Gulvet ved et varmt ildsted, hvis nogen forbarmer sig over dig. Eller hvis ingen gør, kulden. Sov let. Tyveri er almindeligt. Mistænksomhed er det også. Folk er fattige, og fattige mennesker frygter det, de ikke kan sætte navn på. Når solen står op, hører du klokker. De er ikke kun til at markere timen. De er signaler. Tiden i denne verden måles ikke med ure, men med lyd. Klokkerne ringer til bøn, til udgangsforbud, til fare, til død. Og døden kommer let her. Den har mange ansigter. Feberen, klingen, dommen fra en mand med magt og uden grund til at skåne dig. En fornærmelse, et blik, et forkert ord kan være nok. Ingen rettergang, ingen anden chance. Verden går hurtigt videre. Ingen skriver dit navn ned. Hvis du stadig er i live på den anden morgen, klarer du dig bedre end de fleste. Men føl dig ikke for tryg. Det her er kun begyndelsen. Det næste spørgsmål er større end overlevelsen. Hvem vil du være? Prøver du at rejse dig? Eller gemmer du dig i jorden? For i denne verden ligger du enten under nogens støvle, eller også er du nogen andens problem. Du ejer ikke jorden, du står på. Du ejer ikke dit navn, ikke for alvor. Du ejer end ikke dit liv, ikke her. I middelalderen kom ejerskab ikke af indsats. Det kom af tilladelse. Og tilladelse kom af magt. Og al magt, i hvert fald den, der betyder noget, flyder ned fra en idé. Jord. Alt er jord. Det er rigdom. Det er loven. Det er religion, ægteskab, overlevelse. At leve er at dyrke jorden. At herske er at eje jord. Og at betyde bare en smule er at være knyttet til den på en måde, der kan navngives, spores og beskattes. Manden, der ejer denne jord, er din herre. Ikke i åndelig forstand. Ikke som herren i bønnerne. Denne herre er af kød og blod, og lugter sandsynligvis af våd pels, heste og sved. Han bærer ringbrynje, hvis han har råd til det, og han går ikke, han rider. Selv hvis det bare er hen over en mudret landsbymark. At ride betyder, at du er hævet over nogen, helt bogstaveligt. Men han er ikke øverst i fødekæden.
Han skylder troskab til en anden, en større herre, måske en hertug, en fyrste eller endda en konge. Og den mand står til ansvar for en anden, eller måske for ingen overhovedet, hvis han er tæt på toppen. Men selv kongen, den mægtigste mand i landet, knæler for paven, når det gælder. For i denne verden mister konger kroner, men bandløsning, den dræber din sjæl. Hele dette system kaldes feudalisme. Det ord betyder ikke noget for dem, der lever i det. Ingen kalder det sådan. Det er bare livet. Den naturlige orden. Gud øverst. Adlen i midten. Bønder nederst. Nogle synes, det er retfærdigt. De fleste mener bare, at det ikke kan ændres. Vil du overleve i dette spind? Forstå din plads, eller lad som om, du har en. Arbejder du på markerne, er du lige ved gen. Det er en pæn måde at sige, at du næsten er en slave. Du tilhører jorden, ikke dig selv. Bliver jorden solgt, følger du med. Du må ikke gifte dig uden tilladelse. Du må ikke rejse uden tilladelse. Du arbejder på Herrens jord og giver ham en del af høsten. Til gengæld tilbyder han dig beskyttelse eller siger, at han gør. Men beskyttelse er et usikkert løfte. Røvere bekymrer sig ikke om kontrakter. Det gør hverken hungersnød, pest eller den næste bølge af soldater på vej til en eller anden hellig krig. Er du heldig, er din herre fast, men retfærdig. Han beskatter dig, ja, men lader dig leve. Er du uheldig, og det er de fleste, presser han alt, hvad han kan. Du skylder ham for jorden, for okserne, for brugen af møllen, for vinpressen, for vejene, selv om han aldrig reparerer dem. Du skylder ham dit liv, for når som helst kan han beslutte, at det ikke er værd at bevare. Alligevel gør du ikke oprør. Hvorfor? Fordi kirken siger, at det er den guddommelige orden. Fordi du har set, hvad der sker, når folk prøver. Fordi du ved, at selv hvis du dræber din herre, vil en anden tage hans plads, og hævnen bliver tifold. Og fordi du inderst inden måske tror, at sådan er tingene bare, at Gud skabte herrer til at herske og bønder til at tjene. Men herrerne har det heller ikke let. De lever på en knivsæg. Mere skrøbeligt, mere farligt. De bløder i kamp, de intrigerer ved hoffet, de gifter sig for jord. En herre uden arvinger risikerer, at hele hans gods bliver splittet ad, opslugt af slægtninge eller stjålet af naboer. Så han skal have sønner, stærke sønner, og døtre, han kan bruge som møntfod, giftet bort for at sikre fred, knytte alliancer, standse blodudgydelse. Hendes mening bliver ikke spurgt om. Er du født adelig, opdrages du til at lede. Du lærer at kæmpe, at læse lidt latin, at adlyde din præst og aldrig at glemme, at din værdi ligger i din slægt. Hvem din bedstefar var, betyder mere end det, du selv har udrettet. Vil du stadig klatre op ad denne rangstige? Du får brug for en skytsherre. En, der hvisker dit navn i de rigtige ører. En, der mener, du er nyttig. Måske har du et talent. Du kan synge, regne, behandle sår eller kæmpe. Så måske, bare måske, tager en adelsmand dig ind som håndgangsmand. Du sværger ham troskab, kalder ham min herre, og til gengæld kan han give dig jord, våben og en hest. Han kan føde dig, klæde dig, beskytte dig. Stiger han, stiger du. Falder han, falder du med ham. Det er et farligt spil, men det er det eneste, der er værd at spille, hvis du vil ud af mudderet. For i denne verden er titler skjolde. Herre, baron, ridder. De er mere end navne. De er rustning, og folk, der bærer dem, går anderledes, taler anderledes, lever anderledes. Men husk dette. Selv den mægtigste herre frygter stadig 3 ting. Paven, pesten og bønderne i flok. For når høsten slår fejl, når skatterne bider for hårdt, når en dør af en prygel, der gik for vidt, og hans fætter griber et høtyv,
Ja, sådan begynder oprør. Så vælg dine loyaliteter med omhu. Tal varsomt. Arbejd hårdt, men ikke for hårdt. Vær synlig, men ikke for synlig. I middelalderens spindelvæv får et forkert skridt hele tråden til at briste. Og ingen sørger over fluen. Du vågner hver morgen i denne verden og spørger ikke, hvordan solen bevæger sig, eller hvilken sygdom, der dræber nogle og skåner andre, eller om jorden er rund. Du kender allerede svaret på alting, eller i det mindste får du at vide, at du gør. Gud vil det. Det er begyndelsen og enden. Du diskuterer ikke med det. Du sætter ikke spørgsmålstegn ved det. Ikke med mindre du vil risikere din sjæl, dit liv og hvad der end kommer bagefter. Religion er ikke en del af livet her. Den er livet. Kirken ejer din fødsel, dit ægteskab, din død. Du kan ikke undslippe den, og du prøver ikke. Fra det øjeblik, du tager dit første åndedrag, er du mærket af den, døbt for at vaske en synd bort, som du ikke har begået, navngivet af en præst, velsignet eller forbandet, alt efter stjernerne og himlens lune. Hele din tilværelse er en lang forhandling med Gud, og ikke den bløde, smilende Gud fra moderne malerier. Nej, denne Gud holder øje, vejer, dømmer. Han kender dine tanker. Han straffer folkeslag med ild, oversvømmelse og hungersnød. Han er ikke din ven. Han er din herre, og han har et hierarki. Øverst sidder paven i Rom og taler, som om hans stemme var himlens egen. Under ham står biskopperne, hver især, hersker over et vidtstrakt stift, som en fyrste i kåbe. Så kommer præsterne, din lokale forbindelse til det guddommelige. Det er ham, der fortæller dig, hvad Gud vil, hvor tit du skal skrifte, hvornår du skal knæle, hvornår du skal faste. Han holder din sjæl som en nøgle i sin lomme. Hvis han siger, du er forbandet, er du forbandet. Hvis han nægter dig kommunion, vil folk ikke se dig i øjnene. Så er der munkene, stille, mærkelige, halvskøre i den almindelige landsbyboers øjne. De bor i stenbygninger langt fra byen. De messer, skriver, sulter sig, overlader sig. Nogle taler latin, som var det musik. Andre har ikke sagt et ord i årevis. De er ikke som dig. De tilhører noget andet, noget renere måske, eller måske noget værre. Under alle omstændigheder bliver de respekteret, frygtet, sommetider hadet, men aldrig overset. Du læser ikke Bibelen. Du har sandsynligvis aldrig set en. Hvis du har, kan du ikke forstå den. Den er på latin, håndskrevet af mænd, der har viet deres liv til at kopiere ord, de ikke tør ændre. Det, du ved, kommer fra billeder, fra glasmalerier og malede vægge, fra statuer af helgener, der bærer sværd eller bløder fra øjnene, fra historier, som præster fortæller, hvor helvede ikke er et begreb, men et sted så virkeligt og nær, at du nogle gange kan mærke varmen, når du vågner af et mareridt. Himlen er oppe, helvede er nede, og jorden er slagmarken imellem. Og hver eneste dag synder du, ikke fordi du vil, men fordi du eksisterer. Begær, misundelse, fråseri, hovmod. Det er ikke svagheder, det er fælder, sat af djævlen. Og han er overalt, i skoven, i dine drømme, i en fremmeds øjne, i et barns hoste. Derfor klamrer folk sig til relikvier. Helgenknogler, splinter fra det sande kors, stofstumper gennemvædet af gammelt martyrblod. Det er ikke bare souvenirer, det er skjolde mod ondskaben. Pilgrimme rejser milevidt for et glimt af en nagle, der siges at have gennemboret Kristi hånd. De knæler, kysser den, lægger mønter, de ikke har råd til at undvære. Håb er hård valuta her.
Hver dag følger kirkens rytme, højtider, helgendage, faster, fasten, advent. Du spiser ikke kød om fredagen. Du gifter dig ikke i bestemte uger. Du danser ikke i andre. Kalenderen følger ikke årstiderne. Den er hellig. Tiden går kun med guddommelig tilladelse. Og så er der synd. Synd styrer alt. Den ligger i dit blod. Den forklarer, hvorfor afgrøder slår fejl, hvorfor børn dør, hvorfor fyrster går i krig. Og den smitter. Hvis din nabo synder, kan din familie komme til at lide under det. Derfor hvisker folk. Derfor bliver kvinder brændt for at tale for dristigt. Derfor bliver kloge folk beskyldt for hekseri. Derfor ses misdannelser som straf. Og derfor skrifter du ikke for at lette din samvittighed, men for at undgå at brænde i al evighed. Men ikke al synd er åndelig. Noget af den er politisk. Hvis en konge er uenig med paven, kan paven bandlyse ham. Det betyder ikke blot, at man mister kirkens privilegier. Det betyder, at enhver undersåt nu frit kan gøre oprør. Adlyder du den bandlyste konge, sætter du din sjæl på spil. Det her er magt. Ægte, frygtindgydende magt. Af den slags, der får konger til at knæle barefodede i sneen og bede om tilgivelse, mens verden ser på. Mener du stadig, at religion her er fredelig? Spørg jøderne i ghettoen, tvunget til at bære mærker på tøjet og udelukket fra at eje jord. Spørg de kættere, der bliver brændt levende for at driste sig til at antyde, at kirken måske tager fejl. Spørg de mænd, der marcherer mod det hellige land, i troen på, at det sikrer dem paradiset at dræbe de vantro. Troen her mildner ikke hjerter. Den forhærder dem. Men er du snu, kan du også bruge den. Folk frygter kirken. Kan du citere en salme, efterligne en præsts tonefald, have en smule latin på tungen, kan du måske vinde dig en plads, en seng, en skål suppe, et arbejde med at kopiere tekster, eller måske bare mindre mistanke. For i middelalderen er Guds ord stærkere end ethvert sværd. Og hvis du fremfører det med sikkerhed, spørger folk måske ikke, hvor du kommer fra. De vil bare antage, at du er sendt. Fred er ikke denne verdens grundtilstand. Den er en pause mellem slag, en løgn, folk fortæller sig selv, mens de sliber klinger. I det middelalderlige Europa er krig en konstant. Ikke altid stor, ikke altid larmende, men altid nær. Grænser skifter som sand. Konger ligger i fejde med deres fætre. Adelsmænd gør op i blod. Røvere kæmper for mad, lejesoldater for sølv og riddere for ære, selv om de fleste af dem glemmer, hvad det ord overhovedet betyder. Vil du forstå den middelalderlige verden? Se på, hvordan den forbereder sig på krig selv i fredstid. Landsbyer hamstrer korn. Borge bygges på høje, ikke for udsigtens skyld, men for at kunne forsvare sig. Enhver by har en mur, eller ville ønske, at den havde. Og enhver herre, uanset hvor fattig, holder mænd klar til kamp. Selv præster velsigner sværd. Selv munke beder om sejr. Den ridder i skinnende panser, du sikkert ser for dig, er ikke nogen fejlfri helt. Han er en professionel drabsmand, pakket ind i metal og bundet af en kodex. Den kodex er ridderlighed, men lad dig ikke narre. Ridderlighed betyder ikke barmhjertighed. Det betyder regler. En ridder skal tjene sin herre. Han skal forsvare troen. Han skal i teorien beskytte kvinder. I praksis skal den kvinde helst være adelig og stå under en beskytters værn, ellers er hendes sikkerhed til forhandling. Hvad med bønderne? Ridderkodekset nævner dem knap. Hvis de dør, dør de i stilhed. For at blive ridder begynder man tidligt.
7 år gammel, hvis du er heldig. Du sendes hjemmefra, bliver page i en anden herres hof. Du tjener, gør rent, løber bud. Du jagttager, du pukker. Som 14-årig, hvis du er stærk nok, bliver du væbner. Det betyder, at du bærer din herres våben, holder hans hest og lærer at kæmpe, at ride, at bløde. Du lærer at bruge sværdet, ja, men oftere er det lansen, der tæller. Et langt, brutalt våben, skabt til at storme fra hesteryg. Du lærer at bære en rustning, der vejer mere end din lillebror. Du lærer at sigte efter svage steder. Ledene, visiret, halsen. Du lærer at falde uden at knække ribbene. Du lærer at dræbe hurtigt og uden tøven. Og hvis du overlever det, og din herre godkender det, og Gud ikke rammer dig med pest eller feber, så knæler du som 21-årig. Et sværd rører din skulder. Du bliver slået til ridder. Hvad så? Ære? Berømmelse? Måske. Men mere sandsynligt er du bare endnu en lejet klinge i en rig mands krig. Du rider, når du kaldes. Du kæmper mod dem, du får besked på. Hvis din herre vil have en rivals landsby brændt af, gør du det. Hvis han vil have en biskop eskorteret gennem røverstrøg, rider du ved hans side. Du bærer hans farver, hans våbenmærke og prøver at lade være med at stille for mange spørgsmål. I kamp er der ingen uniformer, ingen radioer, ingen feltlæger, kun faner, trompeter og blod. De fleste mænd dør ikke af svær hug. De dør af infektioner, af at blive trampet ihjel, af et fald, der knækker ryggen og efterlader dem i mudderet, mens resten af hæren marcherer videre. Fanger er værdifulde, især de rige. Hvis du tager en adelig til fange, slår du ham ikke ihjel. Du kræver løsepenge. Hans familie betaler for hans løsladelse. Nogle gange tjener du mere på en fange end på et helt års hærgen. Men ikke alle kæmper som riddere. Langt fra de fleste. Bønder bliver udskrevet til milits. De marcherer med de redskaber, de nu har. Høtyve, hamre, rustne spyd. Nogle har vædret klæde som rustning. Andre har ikke andet end held. De dør først. De bryder rækkerne let. Men når de er vrede, når de er desperate, er de skrækindjagende. Og så er der lejesoldaterne. Soldater, der ikke skylder nogen fane troskab, kun mønt. De er frygtede, hadet, nødvendige. De kæmper med brutal effektivitet. De stiller ikke spørgsmål. Når en krig slutter, leder de efter en ny. Og når der ikke er en, bliver de selv krigen. De røver, de brænder, de tager byer som gidsler, indtil nogen betaler dem for at stoppe. Tror du, æren lever på slagmarken? Spørg de mænd, der blev lovet jord, men intet fik. Spørg kvinderne, der stod i vejen for en ubetalt hær. Spørg præsten, der begravede 100 døde drenge, som troede, de skulle være helte. Men krig er ikke bare svær og røg. Den er økonomi, politik, religion. Korstogene blev for eksempel udråbt som hellige felttog, men gennemført som erobringskrige. En ridder, der knap kan stave til Jerusalem, kan alligevel marchere tusinder af kilometer for at dræbe i byens navn. Hvorfor? Fordi paven siger det. Fordi synder kan vaskes bort i de vantros blod. Fordi at dø på et korstog er en genvej til himlen. Volden her er ikke tilfældig. Den er vævet ind i livets stof. Børn leger krig. Sange forherliger den. Kirker velsigner den. Og når freden kommer, stoler ingen på den. Du kan forsøge at undgå den. Hold dig i baggrunden. Bliv helbreder, skriver, munk. Men selv de roller indebærer risiko. En helbreder kan stemples som heks. En skriver kan blive tvunget til at forfalske et dokument. En munks kloster kan blive plyndret af banditter, der er ligeglade med, hvor hellige dine løfter er. Lær at se krigen komme. De ekstra patruljer. De pludselige skatter. Hvisken om mobilisering. En adelsmand, der samler sit følge. En smed, der arbejder til langt ud på natten.
Krig ankommer ikke med fanfare. Den sniger sig ind, og så rammer den på én gang. Og når den gør, hvis du ikke holder et våben, må du hellere vide, hvor du kan gemme dig. For i middelalderen er krig ikke en begivenhed. Den er baggrundsstøjen for alting. Hvis krig er magtens rytme, er landsbylivet rytmen i alt det andet. Det er ikke dramatisk. Det er ikke ærefyldt. Det ender ikke med en krone eller en svær kamp. Men vil du forstå, hvordan denne verden trækker vejret, er det her, du ser på jorden, brænderrøgen, smerten i en bondes ryg, årstidernes rytme skåret ind i menneskers knogler. Du bor i en landsby, ikke i en købstad. Slet ikke i en by. En håndfuld stråtægte tag. Dyr spredt omkring. En bæk, hvis du er heldig. Måske 50 mennesker. Måske 200. Alle kender alle. Alle kender dit navn. Privatliv findes ikke. Dit liv er offentligt. Din skam deles, og dine fejltagelser følger din slægt i næste generation. Der er intet ur. Ingen tidsplan. Tiden følger solen, vejret, klokkeklangen fra kirken. Din dag begynder ved daggry. Ikke fordi det er poetisk, men fordi lyset først der lader dig se dine hænder. Du har ingen weekender. Du har ingen sygedage. Du får helligdage. Og selv da arbejder du sandsynligvis stadigvæk, bare ikke på markerne. Arbejdet er landbrug, og det er brutalt. Du dyrker ikke for at tjene. Du dyrker for at overleve. Er du mand, bearbejder du jorden, pløjer, reparerer redskaber, bygger hegn. Er du kvinde, bager du, spinder, henter vand, passer køkkenhaven, ser efter børn, fodrer husdyrene, gør alt det andet. Begge er I udmattede før middagstid. Børn arbejder også. Nødvendighed har ingen aldersgrænse. Du bor i en etrums hytte med stråtag og vægge af fletværk og lerklining. Er du lidt bedre stillet, måske 2 rum. Gulvet er jord. Dyrene sover sommetider indenfor, ikke af føleri, men fordi de er værdifulde, og tyveri er let. Dit hus har intet glas, kun træskodder. Når det regner, siver det ind. Når det sner, trænger kulden ind. Du har det ikke behageligt. Du er i live, og det er målestokken. Maden er det, jorden giver dig. Mest brød. Tungt, groft, mørkt. Bagt af rug eller byg. Du spiser grød, grøntsager, øl, ost, hvis koen giver mælk den uge. Kød, sjældent. Måske saltet flæsk om vinteren. Måske fisk, hvis det er fredag, og du er heldig. Sulten lurer altid lige om hjørnet. En dårlig høst, og folk begynder at tale om Guds straf. 2 dårlige høster, og de begynder at dø. Du går i det, du ejer. Uld, hør, lappet og slidt. Sandsynligvis uvasket. Du har måske 2 sæt tøj, hvis du er heldig. Sko, måske. Af læder, gennemblødt og sprukket. Du sover i dit tøj. Du arbejder i dit tøj. Du dør i det. Og alligevel findes der glæde. Latter. Folk synger stadig. De drikker, når de kan. Bryllupper er larmende, rodede og fulde af liv. Historier går fra mund til mund som mønt, myter, helgenlegender, sladder. Musikken kommer fra stemmer, fra grove fløjter, fra alt, hvad der kan slås på eller plukkes. Du lever ikke længe, men du lever dybt. Din verden er lille, men den er din. Der er en foget, manden, der håndhæver herrens vilje i landsbyen, opkræver landgilde, ordner stridigheder. Han arbejder for herremanden, ikke for dig. Men han er en af jer, udpeget blandt landsbyens folk, så der er spændinger. Alle nikker, når han går forbi, men ingen stoler for alvor på ham. Kirken ligger lidt for sig selv, beskeden, grå, med duft af sten og røgelse. Det er den eneste bygning af sten, de fleste landsbyboere nogensinde træder ind i. Præsten kan læse og skrive. Det gør ham
næsten guddommelig. Du lytter, når han taler. For hvis du ikke gør, hvad nærer du ikke bare ham? Du risikerer evig fortabelse. Du drømmer ikke om at komme op i verden. Du drømmer om at overleve året. Om at holde dine børn mætte. Om ikke at blive syg, når feberen går gennem landsbyen. Om ikke at begrave endnu et barn, før du har nået at navngive det første. Døden er overalt. Halvdelen af alle børn dør før deres 5. fødselsdag. Kvinder dør i barselssengen. Mænd dør på marken ved ulykker, eller bare fordi lægekunsten handler mere om balance og bøn end om videnskab. Når nogen hoster blod, begynder du at planlægge begravelsen. Alligevel går livet videre. En årstid er gangen. Foråret er såning. Sommeren er tilsyn. Efteråret er høst. Vinteren er sult. Den rytme former alt. Kirkens kalender lægger sig ovenpå den, men det er jorden, der bestemmer, hvad der virkelig sker. Hvis veden slår fejl, hvis køerne kælver syge kalve, hvis vejret vender, lider hele landsbyen, og I bærer det sammen. Fællesskab er ikke valgfrit. Du har brug for din nabos hjælp til at rejse en lade, samle høsten, overleve en brand. Du låner værktøj, du deler salt, du holder øje med naboens børn, de holder øje med dine. Nag bygger sig op, men det gør loyaliteten også. I de værste øjeblikke står folk stadig sammen, fordi de er nødt til det. For ingen kommer igennem det her alene. Der er ingen fremtid, der venter med åbne arme. Kun mere arbejde. Måske bliver dit barn præst eller soldat, eller tjener i en adeligs husholdning. Måske lever du til at blive 5-oktredive, og det regnes for et langt, velsignet liv, men du ynker ikke dig selv. Det har du ikke tid til. Du dyrker jorden. Du spiser. Du sover. Du vågner og gør det igen. Og i gentagelsen af den kværnende, rygbrækkende, ubønhørlige rytme finder du noget, der ligner mening. Ikke den slags, du læser i bøger. Den slags, du mærker i dine hænder. At være kvinde i middelalderen er at være iagttaget. Fra det øjeblik, du kan gå uden at falde, er blikkene på dig. Ikke med beundring, med forventning, med fordømmelse, med kontrol. Dit liv er ikke dit eget. Det er en tråd bundet til din far, din mand, din søn. En mand, en der har rettigheder i lovens øjne, en med et navn, der betyder noget. I optegnelserne bliver du sjældent nævnt, medmindre det er i relation til en anden. Men det betyder ikke, at kvinder er usynlige. At et samfund forsøger at skrive jer ud, betyder ikke, at I ikke er der. At gøre arbejdet, holde alting sammen, vide præcis, hvad der foregår. Du bliver født ind i en verden, der lærer dig, at din værdi ligger i din krop. Ikke i, hvordan den bevæger sig. Ikke i, hvad den bygger, eller skaber, eller ved, men i, hvad den kan give. En livmoder, en slægtslinje, et krav på jord. Hvis du er født adelig, er du en. Du bliver giftet bort, før du forstår, hvad det betyder. Brylluppet kan byde på et gilde, men det handler ikke om dig. Det handler om territorium, politik, slægtslinjer. Du får besked på at smile. Du får en medgift og forventes at forvandle den til arvinger. Og hvis du ikke gør, hvis du ikke kan få sønner, der hviskes om dig. Man ynker dig. Du bliver erstattet. I sjældne tilfælde, hvis du bliver anklaget for ufrugtbarhed, kan du endda blive sat helt til side, indespærret i et kloster, eller sat til at rådne op på et afsides herresæde, mens din mand finder en yngre og mere frugtbar. Men lad os sige, du ikke er adelig. Lad os sige, du er født i en landsby. Din vej er en anden, men buret er det samme. Du forventes at gifte dig ung, føde børn hurtigt, holde en husholdning i gang, lave mad, gøre rent, brygge øl,
spinde uld, hente vand, passe dyr, holde børn i live og på en eller anden måde undgå at dø i barselssengen. Du er motoren bag enhver stille overlevelse i denne verden. Hvis din mand dør, bliver du enke, og det er der, tingene bliver kompliceret. Sommetider er det den største frihed, du nogensinde får. Hvis jorden er lille nok, og skatterne er betalt, kan du måske få lov at drive den selv. Folk vil stadig forsøge at bestemme over dig, men du har noget, de ikke har. En grund til, at de skal frygte dig. En enke med penge, jord eller viden er farlig. Hun ved, hvordan man manøvrerer i systemet. Hun har levet gennem tab. Hun viger ikke så let. Og alligevel er frygten aldrig langt borte. Træder du ved siden af, sniger mistanken sig ind. Taler du for frit? Du er højlydt. Gifter du dig ikke igen? Du er bitter. Ved du, hvordan man bruger urter eller læger et sår? Måske er du en heks. Det ord bærer vægt. Det er ikke bare overtro. Det er et våben. Anklager behøver ikke beviser. De behøver hvisken, uheld og en kvinde, der ikke passer ind. Bliver du anklaget, skal du ikke forvente en rettergang som i fortællinger. Forvent pres. En præst kan kræve bekendelse. Naboer kan holde op med at tale til dig. Dine dyr kan forsvinde. Dit hjem kan blive brændt ned. Hvis det bliver alvor, hvis en herre eller en inkvisitor blander sig, er du færdig. Tortur er lovlig. Sandheden er det, de vil have den til at være. De vil gennemsøge din krop for djævelens mærker. De vil påstå, at dine drømme er bevis. Og når du skriger, vil de kalde det en dæmon, der forlader din hals. Men ikke alle kvinder knuses. Nogle manøvrerer gennem systemet med præcision. En adelskvinde kan drive et gods, mens hendes mand er i krig. Hun har styr på tallene. Hun leder tjenestefolk. Hun forhandler med præster og herrer. Hun skriver breve, ikke digte, men ordre. Hun kan ikke bestride et embede, men hun kan påvirke det. Hun kan ikke lede en hær, men hun kan finansiere en. Hun kan beskytte sine børns krav med tavshed og beregning. Bag lukkede døre, i kamre oplyst af stearinlys, passerer reel magt ofte gennem hænderne på kvinder, som end ikke burde tale. Og så er der nonnerne. Klostret er ikke et fængsel for alle. Sommetider er det et fristed. Bag de mure kan en kvinde lære at læse, skrive, tænke. Hun kan afskrive håndskrifter, drive et hospital, undervise yngre piger. Nogle abbedisser hersker som dronninger inden for deres domæne. Undervurder ikke en nonne med blæk på fingrene og uden nogen mand at stå til regnskab overfor. Hun kan vide mere om teologi og lovkundskab end præsten på den anden side af vejen. Men altid går kvinder af en smal sti. Alt er linedans. Er du for lydig, forsvinder du. Er du for dristig, bliver du straffet. Er du for klog, bliver du frygtet. Der findes intet sikkert sted. Kun små sejre, stille vundet, i køkkener og haver og saler oplyst af stearinlys. Et øjebliks stilhed, der er dit. Et barn, der overlever. En mand, der lytter. En hemmelighed, der holdes. Du bliver ikke husket i bøger. Ikke med mindre du ødelægger noget. Ikke med mindre dit liv ender i ild eller skandale. Men sandheden er, at denne verden ikke vil holde en uge uden dig. Mænd udkæmper krige, ja. Men kvinder forhindrer verden i at falde fra hinanden. Hvis landsbyen er overlevelse, er byen ambition. Den lugter anderledes, lyder anderledes, bevæger sig hurtigere. Du hører hamrene, før du ser portene. Du lugter fisk, møg, garvernes kar, der koger skind i urin og kalk. Du hører råb på 3 sprog og æder på 5. Du er stadig i middelalderen. Men det her, det er noget nyt. Noget, der er i forandring.
En by er ikke bygget for hære. Den er bygget for handel. Markeder breder sig gennem smalle stræder. Boder buner af varer, slæbt hertil fra hundredvis af kilometer væk. Fransk vin, flamsk klæde, baltisk rav, silke, der er kommet over land gennem 12 døde riger. Du ser en slagter, der hugger i en halv okse, mens en pengeudlåner skændes med en krydderihandler, og en tigger lader, som om han er blind for mønter, han måske ikke engang behøver. Du har aldrig set så meget bevægelse, så mange ansigter, så mange hænder. Alle prøver at holde sig bare et skridt foran det samme, sulten. Her er din plads ikke knyttet til jord. Den er knyttet til, hvad du kan. Dit håndværk, dit fag. Er du skomager, smed, væver, brygger? Betyder du noget? Måske ikke meget, måske ikke for altid, men mere end nogen livegen, der vender muld på en glemt mark. Folk her har færdigheder, ikke bare rygge, der skal brydes. Og færdigheder kan sælges. Men du arbejder ikke bare for dig selv. Du går ind i et lav, på én gang fagforening, kartel og mafia. Lavet beskytter dig, oplærer dig, fastsætter priserne, fortæller dig, hvad der er tilladt. Vil du være smed? Først er du lærling, taget ind af en mester, sover under hans tag, arbejder under hans blik, uden løn. Efter år bliver du svend, der rejser fra by til by, viser dit arbejde, lærer kneb. Og er du dygtig og heldig, bliver du måske en dag mester. Ikke bare dygtig, men respekteret. Officiel. En, der kan ansætte andre, lære andre op, føre dit navn videre. Byer styres af privilegiebreve. Juridiske dokumenter underskrevet af konger eller biskopper, der siger, ja, I findes. Ja, I må styre jer selv en smule. Det er en varsom dans. Byerne vil have frihed, men ikke oprør. De har brug for kongelig beskyttelse, men hader kongelige skatter. Borgmesteren kan være en købmand, ikke en adelsmand. Rådet kan bestå af skræddere, bødkere, slagtere, folk, der aldrig har holdt et sværd, men som holder byens fremtid i deres valgkede hænder. Man kan mærke pulsen af noget anderledes her. Der bliver afskrevet bøger. Love diskuteres. Mønter tælles. Mennesker bygger ikke deres liv op omkring høst eller helgendage, men omkring fortjeneste, valg, bevægelse. Nogle taler endda om universiteter, steder, hvor man går hen for at lære ikke bare latin, men også jura, medicin, astronomi. Steder, hvor viden er magt, og hvor debat endnu ikke er kætteri. Men byer er ikke trygge havne. De er sårbare. Brande breder sig hurtigt. Pesten hurtigere. Skidt og møg flyder i gaderne. Vandet er ikke rent. Rotterne trives. Og når krigen kommer, og det gør den altid, er byer oplagte mål for belejring. Deres rigdom er deres forbandelse. Røvere går efter købmændene. Hære kræver kontributioner. Hvis en adelsmand hævder, at byen skylder ham troskab, og byen er uenig, kan den jævnes med jorden på en enkelt eftermiddag. Bygninger kan genopføres. Mennesker kan ikke. Der er spænding i luften mellem gammel magt og nye penge. Adelen ser byboerne som grådige opkomlinge. Byboerne ser adelen som parasitter i fine rustninger. Og midt imellem ser kirken nervøst til. Det er svært at prædike ydmyghed, når klædehandleren ejer mere jord end biskoppen. Alligevel bliver forandringen ved. I byerne begynder man at se noget sjældent. Social mobilitet. En slagtersøn bliver lærer. En tjener bliver handelsmand. Det er ikke almindeligt, og det er ikke let, men det sker. Det er nok til at rokke ved hele ornen. Hvis fødsel ikke længere er skæbne, hvis penge betyder mere end blod, så er alting til forhandling. Selv tiden forskubber sig. Byerne har brug for faste tider. Klokker ringer ikke bare til bøn, men til møder, til kontrakter, til åbning af boder. Timer betyder noget. Minutter betyder noget.
Man begynder at se ure, ikke mange, ikke overalt, men de findes. Verden begynder at tikke, og derfor mærker du den tidsrejsende det først. Den svage dieren under stenlagte veje og markedsboder. Dette sted er frøet til noget vældigt. Begyndelsen på en idé, der en dag vil blive til fabrikker, byer, revolutioner. Det er der ikke endnu, men det er på vej. Alligevel, vær forsigtig. Det her er ikke den moderne verden. Den er stadig styret af myter og muskelkraft. Et forkert skridt, og du er ingenting. En mislykket handel, og du er ruineret. En fornærmelse af den forkerte mand, og dit blod ligger i rentestenen, mens markedet handler videre. Men kan du arbejde? Kan du læse et rum? Kan du knokle? Er dette det nærmeste middelalderen har at byde på, når det gælder en fremtid? Og porten står stadig åben. Det mest skræmmende i middelalderen bærer ikke sværd. Det bærer ikke rustning. Det taler ikke latin, stiller krav eller fører faner på en bakketop. Det kommer uden varsel. Det spreder sig gennem åndedræt, gennem vand, gennem en enkelt loppe på en rottes ryg. Og når det kommer, diskuterer det ikke. Det tager. Døden er ikke en gæst i denne verden. Den er en nabo. Den bor hos dig, sover tæt ved dine børn, bevæger sig stille gennem landsbyen, byen, borgen. Et host bliver til en grav. En feber bliver til en forbandelse. Du lever omgivet af den, og du indretter dit liv efter at forsøge at udskyde den, ikke at undslippe den. Ingen slipper fri. Lægekunsten er tættere på tro end på videnskab. Kroppen er sammensat af 4 legemsvæsker: blod, slim, sort galle, gul galle. Når du er syg, er du i ubalance. For at helbrede dig, overlader de dig, brænder dig, sulter dig. Iler er helt almindelige. Det samme er glødende jern. Du kan blive udrenset, skåret i eller få knoglepulver at spise. Er du heldig, har din helbreder lidt erfaring at trække på. Er du uheldig, stoler han mere på stjernerne end på dine symptomer. Kirken giver trøst, men ikke svar. Sygdom er straf. En prøvelse af troen. Et tegn på synd. Når folk begynder at dø i flok, leder præster processioner, synger bønner, bærer kors og bønfalder om noget. Nogle gange hjælper det. Andre gange gør det ikke. Folk dør stadig. Børn dør stadig. Og når de gør, er det ikke kun et tab. Det er en dom. Folk spørger, hvad landsbyen har gjort for at fortjene dette. Hvem syndede? Hvem bragte det ind? Det er der, det bliver mørkt. Anklagerne begynder. Den gamle kvinde, der taler med sig selv. Familien, der ikke kom til messe. Jøden, der bor ved brønden. Frygten tier ikke. Den peger. Og når panikken tager over, dræber den ikke kun med sygdom. Den dræber med ild, med reb, med pøblen. Så kommer det værste, den sorte død. Det 14. århundrede. Du behøver ikke at huske årstallet. Du kender den på ligene. 1 ud af 3. Måske 1 ud af 2. Døde. Hele byer tømmes. Marker ligger øde. Præster flygter. Familier vender sig mod hinanden. Forældre begraver deres børn i massegrave og dør sig selv. Ingen ved hvorfor. Ingen ved, hvordan man standser den. Du kan ikke løbe fra den. Du kan ikke tale den til rette. Det er ikke længere guddommelig straf. Det er noget værre. Det er kaos. Læger bærer masker stoppet med urter og eddike, formet som fugle. De tror, at lugten vil beskytte dem. Det gør den ikke. Købmænd holder op med at handle. Skibe brændes i havnene. Byer lukker portene, og de døde hobes op uden for dem. Verden slår revner. Et øjeblik føles det som enden, og måske var det det for mange. Og alligevel,
overlever folk. Ikke kun ved at gemme sig, ved at tilpasse sig. Nogle flygter ud på landet, andre murer sig inde. Nogle vender sig mod Gud mere end nogensinde. Andre holder helt op med at bede. Efter den sorte død ændrer alting sig. Arbejdskraft bliver værdifuld, for mange døde, for få hænder. Ligevejene begynder at forhandle. Godsejere begynder at gå i panik. Magtforholdene forskydes i hele regioner. Det er ikke en revolution, men det er en nulstilling. Alligevel forsvinder sygdommen ikke. Den bliver bare igen en del af baggrunden. Der er altid en eller anden svedesyge, dysenteri, spedalskhed, hungersfødte febertilfælde, og ingen går fri. Konger dør af dårligt vand, dronninger dør i barselsseng, munke dør i stilhed, de fattige dør med skrig. Kirkegårde vokser, knogler flyttes, stables, glemmes. Døden er ikke skjult. Du ser den, du lugter den, du går forbi den. Begravelser er korte, gravene er ikke dybe. Sorgen presses sammen til ritual, et lys, en bøn, et navn sagt en gang til, før det forsvinder for altid. Du forventer ikke et langt liv. Du beder om det. Du planlægger efter muligheden for, at det ikke sker. Men frygt udsletter ikke glæde. På en eller anden måde fortsætter livet. I dødens skygge ler folk, forelsker sig, stifter familier, holder fester. Det er ikke fornægtelse, det er trods. Når du ved, at du kan være død om en uge, lever du mere intenst. Du drikker mere, danser hurtigere, holder hårdere fast. Livet er flygtigt, så du griber, hvad du kan. Det er ikke en svaghed, det er instinkt. Så hvad gør du, en tidsrejsende, over for det? Du lærer at lytte, at se efter tegnene, det stille hus, det fortrukne gardin, præsten, der undgår øjenkontakt. Du holder afstand, når det er nødvendigt. Du beder på skrømt, når nogen beder dig om det. Du sætter ikke spørgsmålstegn ved spedalskedsforordningerne, eller pestforordningerne, eller massegravene. Du nikker, du adlyder, og du går videre. For i denne verden er døden aldrig langt væk. Men hvis du omgås den med respekt, ikke panik, ikke overmod, kan det være, du lige akkurat holder dig foran den. Foreløbig. Du kunne tro, at folk i middelalderen troede på én ting. En Gud, en kirke, en himmel. Men træd ind i en landsby efter mørkets frembrud, og du indser hurtigt, tro og frygt går hånd i hånd. Jo, der er kirken, helgenerne, prædikenerne, men under det, omkring det, gennemvævet i hvert ritual og hver gestus, findes noget ældre. En tro på ting, der lever i skoven, ting, der banker på døre om natten, ting, der er ligeglade med latin. Du tror på Gud, det er du nødt til, men du sætter også brød ud til ånderne. Du undgår korsveje efter solnedgang. Du hamrer jernsøm i din dørkarm for at holde hekse væk. Du slår korsets tegn ikke kun under messen, men også når du passerer en skygge, der ikke føles helt rigtig. Det er ikke en modsigelse, det er overlevelse. I en verden fuld af det ukendte holder folk fast i hver en smule beskyttelse, de kan få. Folketroen er ikke bare underholdning, den er forklaring. Hvorfor blev dit barn sygt efter at have leget i skoven? En fi. Hvorfor holdt koen op med at give mælk? En forbandelse. Hvorfor forsvandt din nabos kone? Skoven tog hende. Eller noget i den. Kirken siger, at Gud går af uransagelige veje. Folketroen fortæller dig, hvorfor. Den giver mørket en form, en fortælling, et navn. Der er væsener, ånder, spøgelser. De døde bliver ikke altid væk. Nogle gange hænger de ved.
uforløste. Du sover med rosmarin under puden. Du bærer talismaner med grove symboler indridset. Nogle er kristne, andre langt ældre. Du ved måske ikke engang længere, hvad de betyder. Det er ligegyldigt. De virker. Eller det håber du, de gør. Og så er der de kloge koner. For det meste kvinder. Ikke læger, ikke præster. Bare folk, der ved besked. Hvilke urter dæmper feber? Hvilke rødder standser blødning? De mumler over omslagene, brænder røgelse, de beder bønner, der ikke helt lyder som kirkelatin. Nogle kalder dem hekse, andre kalder dem kloge. Hvis de helbreder din søn, takker du dem. Hvis dit næste barn dør, hvisker du, at de var for mægtige. Ingen indrømmer at tro på magi. Ikke åbent. Det er farligt. Men næsten alle gør. Man kan se det på måden, de spytter over skulderen, når de siger et bestemt navn. I amuletterne, der er syet ind i børnenes tøj. I stenene, der lægges under hovedpuder for at afværge mareridt. Det er ikke overtro. Det er redskaber, en del af den usynlige værktøjskasse, som enhver landsbyboer bærer med sig. Kirken forsøger at holde det hele i ave. Der er prædikener imod overtro. Præster advarer om, at djævle kan skjule sig i venlige skikkelser. Nogle gejstlige tror oprigtigt, at det hele er ondt. Andre er mere pragmatiske. De ved, at de ikke kan rive det hele op med rode, uden at efterlade folk skræmte og hjælpeløse. Så de indlemmer det, indvier brønde. Påstår, at helgener engang besejrede de gamle guder. Forvandler hedenske højtider til kristne. Solhvervet bliver til jul. Forårsritualerne bliver til påske. Sløret er tyndt, og det ved de. Og det er ikke kun bønder, der tror. Adelsfolk betaler for relikvier for at holde deres borge sikre. Riddere bærer medaljoner velsignet af munke. Konger rådfører sig med astrologer, før de går i krig. Når det går galt, når høsten slår fejl, når storme ødelægger skibe, når børn dør i søvne, rækker folk ud efter noget, der ligger uden for fornuften. Noget, der lytter, når ingen andre gør. Drømme betyder noget. De er ikke bare tanker. De er budskaber, varsler. Et syn af en afdød slægtning kan være en velsignelse eller en forbandelse. Det ignorerer du ikke. Du taler med nogen. En præst, hvis du stoler på ham. En jordemoder, hvis hun er diskret. En drøm, der tolkes forkert, kan betyde undergang eller frelse. Skoven er levende. Ikke billedligt talt. Du tror på det. Der er steder, du ikke går. Træer, du ikke fælder. Sten, du ikke flytter. De gamle guder kan være døde, men de husker. De venter i de stille egne, de tilgroede ruiner, de navnløse høje. Og selv den modigste mand tænker sig om 2 gange, før han fløjter i mørket. Du er omgivet af tegn. En krage, der kredser over dit hoved. En ged, der nægter at gå ind ad en døråbning. En pludselig stilhed i skoven. Det er ikke tilfældigheder. Det er varsler. Du lærer at læse dem, ikke fordi du vil, men fordi prisen for uvidenhed er for høj. Folk, der ignorerer tegn, ender med at dø, eller værre. Og så er der historierne, der går fra bål til bål, viskes mellem gøremål, indhugget i hukommelsens kanter. Fortællinger om helgener, der kæmper mod drager, om rejsende, der går tabt til ånderne i mosen, om djævle forklædt som fremmede. De er underholdning, ja, men de er også vejledning. Hvordan man skal opføre sig, hvad man skal frygte, hvor man ikke skal gå. Så hvad gør du, tidsrejsende, når nogen rækker dig en amulet? Når en tandløs mand siger, at du ikke skal sove med ansigtet mod vest. Du nikker, du lytter, du tager imod. Du ler ikke, for i denne verden bliver viden sjældent skrevet ned. Det gives videre med blikke, advarsler og halvt huskede ramser.
Den usynlige verden er virkelig, fordi folk opfører sig, som om den er det, og det gør den farlig. Om du tror på det, er ligegyldigt. Det, der betyder noget, er, at alle andre gør. Tiden giver ikke lyd fra sig, når den skifter. Der ringer ingen klokke for at markere middelalderens slutning. Ingen solopgang signalerer, at verden er gået videre. Det sker langsomt, og så på én gang. Nogle få idéer slår rod. Nogle få byer svulmer. Nogle få mænd skriver ting ned, som ikke burde skrives. Og pludselig begynder det, der virkede evigt, at slå revner. Årstallet er ligegyldigt. Du kunne vælge 1347, da den sorte død fejede hen over Europa og knækkede feudalismens ryg. Du kunne vælge 1453, da Konstantinopel faldt og gamle kort blev revet i stykker. Du kunne vælge 1492, da Christopher Columbus sejlede mod vest og stødte ind i andres land. Men sandheden er, at middelalderen ikke slutter på papiret. Den slutter i folks hoveder. Det begynder med handel. Byer, der bliver rige. Købmænd, som ikke har titler, men har indflydelse. De låner penge til konger, sponsorerer togter og bygger stenhuse, der er større end nogle borge. Rigdom begynder at tale højere end blod. Ikke overalt. Ikke for alle, men nok til, at verden begynder at forskyde sig. Universiteter skyder op som ukrudt. Lærere skændes. Nogle skændes stadig på latin, men andre begynder at bruge deres egne sprog. Fransk, engelsk, italiensk. Sproget begynder at udvikle sig. Viden breder sig. Langsomt i begyndelsen, siden hurtigere. Bøger bliver kopieret i hånden, går fra hånd til hånd, smugles over grænser. Idéer slipper ud af klostre og lander på værtshuse. Så kommer trykpressen. En tysker ved navn Johannes Gutenberg finder ud af, hvordan man trykker med bevægelige typer. Det virker enkelt, mekanisk, men det er en eksplosion. Pludselig kan en bog blive til 100, og så til 1000. Læsekyndigheden begynder at sive ind i sprækkerne. Ikke kun for præster og adelige, for købmænd, for håndværkere, for kvinder indimellem. For den slags mennesker, der før levede og døde, uden nogensinde at se deres navn på en side. Kirken bemærker det. Den mærker jorden skælve under sine fødder. I århundreder har den haft monopol på sandheden, men nu læser folk skrifterne på egen hånd, stiller spørgsmål, finder modsigelser. En munk ved navn Martin Luther hamrer klagepunkter op på en kirkedør. Det, der følger, er ikke en debat. Det er en eksplosion, krige, bål, skismager. Europa flår sig selv i stykker over, hvad det vil sige at være hellig. I mellemtiden, på den anden side af havet, opdages nye lande. Ikke nye for dem, der allerede er der, men nye på Europas kort. Guld strømmer ind. Slaveri følger. En hunger efter mere begynder at fortære kongeriger. Opdagelse bliver til erobring. Nysgerrighed bliver til et imperium. Verden bliver større og mørkere. Tilbage i Europa skyder byerne i vejret. Kunsten forandrer sig. Malerier viser ansigter, følelser, skygge. De holder op med blot at være religiøse. Mennesket træder frem. En mand skitserer flyvende maskiner, dissekerede lig og nye opfindelser. Han hedder Leonardo da Vinci. Han er ikke alene. I Firenze, Venedig, Antwerpen vågner sindene. Ikke kun for Gud, men for matematik, musik, bevægelse, ambition. Renæssancen, det er det, man senere vil kalde en genfødsel. Men for dem, der lever midt i det, er det ikke et skarpt brud. Det er rodet, noget udvisket. Nogle klamrer sig stadig til de gamle skikke.
Andre kaster sig frem mod noget, de ikke forstår. De fleste lever et sted imellem, dyrker jorden, beder, frygter, håber. Rustningerne forsvinder. Skydekrudtet ændrer slagmarken. Borgene bliver forældede. Konger bliver stærkere og centraliserer magten. Loven bliver mere en tradition. Den skrives ned, håndhæves, kodificeres. Bureaukratier opstår. Mønter præges med ansigter, ikke helgener, men herskere. Men tro ikke, at verden pludselig bliver moderne. Livet er stadig kort. Kvinder har stadig ingen stemme. Sygdom kommer stadig uden varsel. De fleste kan stadig ikke læse. De fleste lever stadig af jorden. Bogtrykkerkunsten afskaffer ikke hungersnød. Renæssancen afskaffer ikke overtroen. Fremskridtet bevæger sig ikke i en lige linje. Det snubler. Det modsiger sig selv. Det bløder. Og alligevel er noget ubestrideligt ved at ebbe ud. Fornemmelsen af, at verden er fastlagt, forordnet, uforanderlig, den er ved at dø. Folk begynder at stille spørgsmål. Ikke højlydt i begyndelsen, men vedholdende. Hvad er en sjæl? Hvad er en nation? Hvad er magt? Hvad er frihed? Du, den tidsrejsende, mærker forskellen. Du har set middelalderen i al sin tyngde. Mudderet, sulten, frygten, troen. Og nu mærker du noget løsne sig. En dør, der låses op. Den næste verden er utålmodig. Den vil begynde. Men den vil også bringe nye rædsler med sig. Krudtimperier, kolonial brutalitet, dødens mekanisering, udslettelsen af hele folkeslag. Historien marcherer ikke fremad. Den muterer. Så hvornår slutter middelalderen? Den slutter, når de gamle fortællinger ikke længere holder. Når en bonde læser en trykt bog og våger at drømme. Når en købmand betaler for et kort, der viser noget, Bibelen har glemt. Når en kvinde skriver sit eget navn med blæk. Når konger ikke blot må stå til ansvar for Gud, men for de mennesker, de regerer over. Det er der, den slutter. Og noget vildere, mærkeligere og langt farligere begynder.